Så øverst heroppe på koreansk, der står der, at jeg er en oversøisk adopteret, som søger efter biologisk familie. Og så blev jeg født med sådan en fedtknude på ryggen, som jeg tænker er ret kendetegnende. Og det vil man kunne huske som mor. Og så fortæller jeg hende, at jeg ligesom savner den der kendskabet til mine biologiske forældre. Og så skriver jeg bare, at hun meget gerne må tage kontakt, hvis hun tror, hun kunne være min mor. Louise Kwang er adopteret fra Sydkorea. Hun er vokset op i den tro, at hun var et forældreløst hittebarn, men adoptionsbureauet har løjet. Og nu forsøger hun at finde sin biologiske mor, som måske stadig er i live. Men nu har jeg ligesom taget den her beslutning om, at nu gør jeg, hvad jeg kan, og så kan det godt være, at jeg aldrig finder hende, men så har jeg i hvert fald gjort alt, hvad jeg kunne. 이 부모가 살아있는데도 고아로 조작되거나 입양 과정에서 숨진 사례까지 있었다는데요. 김성수 기자가 자세한 얘기 들어봤습니다. En gruppe danske adopterede har sat sig for at afsløre en hemmelighed. Adoption har aldrig handlet om at redde nogen. Dybest set har det handlet om at tjene en masse penge. De vil dokumentere, at der er foregået omfattende svindel med adoptionspapirer og tvinge koreanske adoptionsbureauer til at udlevere alle oplysninger, så de kan finde deres biologiske forældre. Det er ikke i orden at sælge børn. Jeg har jo egentlig aldrig sådan rigtig beskæftiget mig med Korea eller mit ophav på den måde. I hvert fald ikke indtil, at jeg selv blev mor til Camilla. Det satte sådan nogle tanker i gang om, jamen, alle de ting, jeg gør, og den måde, jeg ser ud på, hvor kommer det fra? Og så var det først der i 2016, at jeg fik anmodet om at se mine koreanske papirer. Svaret fra det koreanske adoptionsbureau kommer som et chok for Louise. Medarbejderen skriver: Jeg beklager, men der var altså en fejl i din adoptionsfil. På papiret er du forældreløs, men det var egentlig noget, vi bare fandt på for at gøre adoptionsprocessen nemmere. Det slog mig sådan helt ud. Altså, det var sådan lidt det der med, jamen, så er jeg jo ikke den, jeg tror, jeg er. Altså, det må være en menneskeret at vide, hvem man er og hvad man kommer fra. Og hvis det bliver taget fra en, så altså, det synes jeg bare helt grundlæggende er forkert. Det er jo startet ved, at vi adopterede har sat os ned og så sagt, jamen, hvorfor ligner alle vores papirer hinanden? Hvorfor vi alle sammen fundet på gaden? Det er jo simpelthen for at finde ud af, hvad der er op og ned i det her. Du kan ikke både være forældreløs og så have en mor og far, der bor i Korea. Hey. Hvad? Det er dit koreanske navn? Ja. Altså, jeg har ingen forældre. Så det er bare et navn, de har fundet på. Det er godt nok ikke mange papirer, du har. Siden april sidste år har adopteret fra Sydkorea indsamlet materiale i sager, hvor der er mistanke om uregelmæssigheder. Peter Møller er en af gruppens stiftere. Vi har fundet dokumentation for folks forfalskede dokumenter, hvor man har bevidst, systematisk forbyttet nogen adopterede med døde koreanske børn, hvor vi adopterede er blevet gjort forældreløse bevidst. Ja, så hele din adoptionssag mangler faktisk. Der er faktisk kun en plejesag, ja. Så kan det have været... Ja, det er fandme mærkeligt. Gruppen ønsker sagen op på øverste politiske niveau i Sydkorea. Målet er en kommissionsundersøgelse, og så vil de have adgang til alle deres personlige oplysninger. Noget de koreanske adoptionsbureauer indtil nu har nægtet. Det, der triggede mig mest, det var, da adoptionsfirmaerne de sagde, vores personlige oplysninger, det er deres private ejendom. Du kan ikke eje folks identitet. Og den er underskrevet af Mr. Bu. Korea er blevet brændpunktet i verdenspolitikken, og krigen mellem Nord- og Sydkorea følges af millioner af mennesker verden over.
Tilbage i 1950 udbrød der krig mellem Nord- og Sydkorea. En øst-vest-konflikt, hvor USA havde tropper på jorden, og hvor amerikanske soldater fik børn med koreanske kvinder. Det blev anset som skamfuldt og startede en adoptionsbølge af børn af blandet race. Næste skridt var bortadoption af børn med handicap, hvor amerikanske missionærer spillede en aktiv rolle i Sydkorea. He has a crippled leg, but I think we can find you a good home. Yes, you're real cute. Derefter tog det for alvor fart, også med børn fra fattige familier. Come in and your babies are sitting at the table with their foster mothers. The name is in front of them. Come in and find your baby over at the table. I alt blev i omegnen af 200.000 bortadopteret, og Danmark modtog med knapt 9.000 børn, flest af alle i forhold til landets størrelse. Interessen for at adoptere udenlandske børn skyldes ikke mindst, at det snart er umuligt at få et dansk barn. Efter 4 måneders arbejde har Peter Møller og den danske gruppe samlet 53 sager, hvor de blandt andet beskylder bureauerne for at gøre børnene forældreløse, selvom forældrene har vist sig at være i live. Gruppen afleverer sagerne til den såkaldte Sandhedskommission i håb om en tilbundsgående undersøgelse. Det bliver fulgt af både sydkoreanske og internationale medier. One thing is the violations of human rights that we have experienced. The other things are our parents, our adoptive parents. They believed that they adopted a child without parents. Jeg kom for 2 dage siden. Nu prøver jeg at give det et skud mere, og nu skal jeg på kommunekontoret og se, om jeg kan få nogle oplysninger ud om min biologiske mor. Louise Kwang har været i Sydkorea flere gange før, men uden at finde sin mor. Søgningen er nærmest umulig, fordi bureauet i sin tid opførte Louise som forældreløst hittebarn. I dag vil hun spørge kommunen, om hun måske alligevel er registreret hos den. ID number thing is the first thing. Okay, so now it's ID number. Nå, nu ser vi, om jeg har et, hvad der svarer til et CPR-nummer. There's no registration of birth of me. Of you. Okay. So I don't have an ID number in Korea. I have never had an ID number that has been deleted or something. 그러니까 원래 번호가 있었는데 제적 처리된 건지. No. No exist. Can she find? 그냥 이분 이름으로 설치해 줄 수. Can she find her and her family? No, they can't. No. I'm so sorry about that. Yeah. Vi spurgte til min biologiske mor, og der var ikke noget overhovedet, når vi kun har navnet. Thank you. Thank you for today. Så en knap så god dag, vil jeg sige. Men nu er jeg klar til at tage på politistationen i morgen. Dette er et dagcenter, der drives af Holtz, en amerikansk velgørenhedsorganisation. Tomorrow to Belgium, France, Chicago, New York, another New York flight, and this one to Denmark and Belgium, we are waiting. And Belgium. Sydkoreas største adoptionsbureau hedder Holt. Det blev grundlagt tilbage i 50'erne, og de første mange år havde amerikanske evangelister en central rolle. That everything we do, and we feel a criteria for working here, is that you have to love Jesus. If you don't love Jesus, don't come and work with us. God being the will of God, that the child is placed in this family. And we certainly feel that as we ask for guidance, we are given guidance. Even in making decisions at that distance, that there is a nudging of the Spirit, if you please.
Peter Møller har længe forsøgt at få et møde med en af de ansvarlige for Holt. Og nu er det omsider lykkedes. Her kl. 10, der skal vi over besøge Mr. Boo, og han er tidligere præsident for adoptionsbureauet Holt. Er vi klar? Are we ready? Så er det måske den vigtigste nulevende person i forhold til adoptionsbureauet Holt. Ja, så måske giver han faktisk svaret på, om man bevidst forfalskede dokumenter. Det kan han måske svare på, om det er rigtigt eller forkert. Yeah, we have brought a little present for you. Yes. And thank you for letting us visit you. We're very curious about the time in the 1970s, how adoption was at the time. 미군이 있는 파주, 용주골, 춘천, 대구, 외관, 군산이란 미군 기지 있는 쪽만 돌아다니면서 이제 양새끼들을 만나서 보면 그런 혼혈아들을 제가 인텍하는 일을 했었어요. 우리나라의 전국에 그런 그 고아원들이 많았는데 시설서 많이 생명을 잃은 게 많았어요. We had around 300 to 400 childcare facilities around Korea at that time. As long as I can remember, and about 99% of the adoptions from that time went to the US and to Denmark. I know adoptees, they have gone to Holt a lot for the last 10-15 years, and they get a story that turns out to be not the truth. 뭐 제가 어떻게 입양 기관의 기관법이 변했는지는 모르지만은 본인이 찾아와서 자기를 알고 싶다 할 때 왜 그걸 안 알려주는 건 이해가 안 된다는 것뿐. We would say thank you very much for giving time. Would it be okay to come and visit you another time? Anytime. Yes. Yeah. Oh, thank you very much. Sometime your family. Yeah. Thank you very much. En af de interessante ting, og det er jo så nemt for ham at sige i dag, det er, han forstår ikke, hvorfor Holt ikke bare fortæller os sandheden. Hvorfor skal det alt sammen hemmeligholdes og hele være en hemmelighed og sådan ting der. Det kunne man jo godt spørge, hvis man var flabet, og det var vi ikke, så kunne man jo spørge ham, jamen det er jo det system, du selv har lavet så dygtigt. Så ja. Hen over efteråret øger den danske gruppe presset for at få Sandhedskommissionen i Sydkorea til at gå ind i sagen. Adopterede fra lande rundt om i verden har hørt om det danske initiativ og henvender sig til Peter Møller. I september indleverer han 231 nye sager til kommissionen. En af dem er Louise Kvangs. For 40 years I have been living on a lie. I was not an orphan. I had never been to Busan, nor at the orphanage in Busan. This was all a lie made up for adoption procedure. I have been made non-existent in Korea to get me out of Korea as fast as possible. Det var et andet adoptionsbureau, KSS, der stod for Louises adoption. I 2017 får Louise et gennembrud. Uden hjælp fra adoptionsbureauet lykkes det hende at opspore faren. Men hun kommer for sent. Forældrene har ikke set hinanden, siden de gik fra hinanden for 46 år siden. Og hendes far har fået en hjerneblødning, der gør, at han ikke kan kommunikere med omverdenen. Da jeg fandt min biologiske far, der vidste jeg ikke rigtig, hvad det var, jeg skulle forberede mig på. Og jeg havde ikke troet, at jeg ville finde noget familie på den tur egentlig. Så jeg havde ikke forberedt mig på noget, og der var det virkelig et chok, hvad det var, der skete i mig, og de følelser, jeg sad og tudede i flere timer. I have this DNA card, do you know? Oh, I don't know. No, that's my identification card for the DNA. But do you think that I could give that to the police and they could just like put it in the system? We can ask about that. And then I have
the letters ready. So is that correct now? I hope so. Yeah, it's okay. Okay. Ja, det gik ikke særlig godt. For at sige det mildt. I forhold til min mor, der har vi nu sat sådan en efterforskning i gang. Så det tager lige en lille uges tid i hvert fald. Og jeg lavede jo den her søgning for nogle år siden, hvor de var nede og banke på hos en med det navn, som sagde, at jamen, hun havde ikke født noget barn på det tidspunkt, hvor jeg er født, så hun var ikke den person. Og hvis det igen er den eneste, der kommer op, så vil de ikke tage derned igen. Så jeg synes lidt, at... Ja, nu, jeg ved faktisk ikke lige helt, hvor jeg skal tage fat nu. Right now, I think I'll never find her. Okay. Let me help you. It's okay. Vi er på vej ud til Ilsan, som er en af Holes mange ejendomme rundt omkring i Korea. Der er faktisk rigtig mange danske adopterede, der kommer fra Ilsan. Så det bliver lidt spændende at se. Holte Hakjo, hvis du tager det grønne skilt deroppe. Ja, så vi kommer ind. Jeg vil ikke komme ud igen. Så bliver vi sgu adopteret for anden gang. Men jeg tror, det er med vilje, der er åbent. Der. Jamen, det er fordi, der bor folk herude. Se lige. Denmark Avenue. Denmark Avenue. Det er sgu rigtigt. Vi har givet så mange penge, at vi har fået en gade opkaldt efter os. Ja. 60 meter. Holt Memorial Hall. Står deroppe. Det er love and action. Ja, det er deres motto. Jeg tror, det er sådan, bygningerne så ud tilbage i 60-70'erne. Der sker et eller andet, som jeg ikke helt kan forklare. Vores liv er jo sådan ligesom starten her, for manges vedkommende. Ikke lige her, men altså på noget, der ligner det her. Og vi kan ikke rigtig få nogen oplysninger, og vi må ikke få noget at vide. Og alle de der ting, de bare har fundet på og byttet rundt på børn og begravet børn, der døde, uden at de er blevet registreret nogle steder. Og ja, det er bare sådan lidt... Den danske gruppe bliver ved med at presse på. I slutningen af året afleverer de igen nye sager og mere dokumentation. We also brings proof that the Korean government at the time initiated adoptions to deport mixed children, handicapped and children from unwed mothers. Nu vokser interessen for de sydkoreanske medier yderligere og er med til at øge presset. It's destroying people's identity, my identity. Your whole life believe this is the story. Vi er i Koreas parlament lige nu, og vi skal ind og møde parlamentarikeren Kim Sung-jo. Og han har her under National Audit i parlamentet fremført støtte for, at der skal være en undersøgelse af adoptioner fra Sydkorea. 해외 입양인들이 뿌리를 찾는데 우리가 어떤 도움을 줄 수 있을 것인가? 그들이 있는 자료들을 그대로 좀 공개해서 그런 뿌리 찾기에 도움이 되도록 하는 좀 제도화가 필요하다고 하는 거예요. 좀
Under mødet bliver Peter Møller inviteret til at fremlægge sagen i parlamentet. Du kan godt se den der form for setting, der er ved National Audit. Og der vil du så blive kaldt ind lidt som sådan et vidne, eller som du er sådan en af de berørte parter. Ja. Det er jo større end det nogensinde har set, altså nogensinde har været før. Så det er jo bare, det er jo helt fantastisk. Men jeg føler også og fornemmer også, at det er fordi, de synes, vi har en god sag. Louise Kvang har ledt efter sin mor i 6 år. Hun har næsten opgivet håbet, men så sker der noget uventet. En politibetjent lover at hjælpe hende. Og så siger han, jeg giver dig et løfte nu. Jeg skal nok finde hende, og jeg skal nok overtale hende til at få taget en DNA-test, og så skal jeg nok vende tilbage. Så gik der 4 dage. Den dag, jeg skulle hjem. Og jeg havde pakket alle mine kufferter. Og var egentlig klar til bare lige at skulle ud og shoppe en lille smule og spise lidt mad, og så skulle jeg i lufthavnen. Og så får jeg den her besked fra ham på engelsk, hvor der står, I found my mother. Og jeg ved jo godt, at han ikke kan engelsk, og der går noget galt i de der oversættelser og sådan noget, ikke? Men det var alligevel... Altså jeg blev alligevel så forvirret over, at jeg ikke sådan helt forstod. Så jeg sad bare og kiggede på den der sætning i sådan 5-10 minutter eller sådan noget. 지금까지 해외 입양인 371명이 진실화해위원회에 해외 입양 과정에 대한 조사를 신청했습니다. 위원회는 일부 사건의 조사 개시를 결정해 해외 현지 조사를 계획 중입니다. Efter måneders kamp lykkes det den danske gruppe adopteret at nå deres mål. De mange sager har overbevist Sandhedskommissionen, der beslutter at starte en undersøgelse. We are so proud for the DKIG investigation has started. Det betyder da, at alt det, vi har arbejdet for, det kommer igennem, og det betyder også, at de adopterede, der har kæmpet for adopteredes rettigheder i 30 år, de får nu svar. Så det er ikke bare os, der er glade, det er jo simpelthen alle adopterede i hele verden, der er glade over det her. Er vi færdige? 진실을 알아야만 그 진실과 화해할 수 있다고 하는 말이 가슴을 울립니다. 한번 우리 화면을 보십시오. 1970년대로 입양되고 있는 아이들의 비행기 전세기 사진입니다. 산업이 돼버린 겁니다. 그 시기에 엄청난 많은 아이들이 해외로 수출이 되었습니다. 이제는 아동 수출국이라고 하는 그 오명을 이제 대한민국이 스스로 벗어나야 될 때입니다. Man har alle mulige forestillinger om det her møde, og man ved ikke, hvordan det er. Og så, da vi så kører ind på parkeringspladsen, så sker der et eller andet. Og så går jeg nærmest i panik. Og der har jeg så mest lyst til bare at blive siddende inde i bilen. 왜 찾아? 왜? 응? 찾지 말지. What happened?
when I was born and until I got adopted. 돌든 지났을 거고. 아니 집을 비운 지 3일 만에 들어갔더니 없더라고. 홀투에다 보냈다는 것만 알고 그 뒤로는 아무것도. 그 집에 잠시 나가 계셨을 때는 입양 간 줄 모르셨고. 몰랐지. She didn't know. 그러고는 애가 없으니까 헤어져 버렸지. When she came back, you were already gone. Louises mor har netop været igennem en skilsmisse og ønsker ikke sit ansigt vist på tv. Hun fortæller, at farens familie var imod deres forhold, og pludselig en dag var Louise væk. Ifølge moren blev hun ikke spurgt og gav aldrig samtykke til adoption. Did you ever think about me all these years? 계속 하죠. 왜 안 해? Every day. 맨날 하지. 그렇지만은 내가 그거를 내 힘으로 할 수 없으니까. Det lyder ikke af noget særligt, men der lå tang i sådan et dåslag i vasken, fordi hun ville lave tangsuppe. Og i Korea, der får man serveret tangsuppe, når man har fødselsdag. Så da jeg så, at vi skulle have tangsuppe, der blev jeg sådan, okay, altså så betyder det også noget for hende, at jeg er der, ikke? I 46 år har moren levet i uvished. Ifølge hende har bureauet aldrig taget kontakt. Oh, so now we have to say goodbye. Or I mean, see you another time. Will you see me again? Jeg vågner jo nogle gange, hvor jeg sådan er helt forvirret og tænker, hvad var det for en drøm, jeg havde? Og så må jeg sådan tage telefonen og kigge på de der billeder og sådan, nej, det er sgu rigtigt nok. Altså, jeg har mødt hende. Det er sådan helt surrealistisk stadigvæk. Og også fordi, at jamen, så er der nogen, der sådan synes, nu er det så slutningen på alt det her, jeg har haft gang i. Men det er jo nærmest begyndelsen på noget helt andet og noget nyt.